Velkommen til. Det her det er vores første episode nogensinde hos Syndikatet Podcast her i Danmark. Og vi har en lidt speciel gæst med i dag. Ikke alle og enhver. Jesper Laustrup Nielsen, også kendt som Kasi Jesper her i Danmark. 56 år gammel, 57 næste måned. Korrekt. 5 børn kunne jeg læse mig frem til. Yes, der var gang i den. Der var gang i den. Du sagde, at du ville have 10, hvis ikke jeg havde haft en skattesag, og hvis ikke det var fordi, at jeg skulle slås med Pandora lidt unødvendigt her, så havde jeg nok haft 10 Så har du haft 10. Du er født og opvokset på Vestegnen. Far elektriker, mor pædagog. Og så, nu bor du på Mallorca, har jeg noteret. Og også lidt i UAE. Ja, primært fordi jeg har så meget forretning. Vi har vores family office i UAE, men okay. mit bopælsland siden 2008, det har været solskinsøen Mallorca. Hvorhenne på Mallorca? Vi bor lige omkring Palma. Palma, ja. Ja, og der har vi har boet der siden 8, og mine børn er opvokset der også, så vi føler os meget lokale. Det var fedt. Min ekskone, hun var tysker, og det er Mallorca og Tyskland, de har en helt speciel relation. Så det er næsten som at være i Tyskland. Men du er også lidt tysker, og det kommer vi ind på i den her episode også. Co-founder Pandora. Det er verdens største smykkebrand. Vi sad lige og snakkede om det her, inden vi gik i gang, at de har lige overhældet Tiffany & Co. På top 100 vidste over... Jeg ikke. Nej, det vidste du ikke. Over de største brands i verden. Der er kun 2 danske brands. Lego og Pandora, som er på den her liste. Ja. Det må være lidt af en fornemmelse, man sidder med, når man har været med til at bygge den virker meget godt ud i verden. Det må man sige. Det er en meget god åbner, måske. Ja. Og så har jeg også her, at du har simpelthen været ejer af 2 håndboldklubber. En i Tyskland, en i Danmark. Nok en af de mest omtalte håndboldklubber i Danmark nogensinde. Og så... Ligesom et af de mest omtalte smykkebrands i verden. Det er klart. Og så, en af de mest omtalte skattesager. der er sket lidt af hvert. Og så storsponsor i Brøndby IF tidligere. Når man siger Kasi Jesper, så er der nok mange, der vil sige Brøndby i hvert fald. Ja. Så, det er normalt af brede danske befolkning, ja. Ja, præcis. Det er jo ikke kun på grund af selve klubben, men det er jo også på grund af, at du er en Brøndby-dreng, så vidt jeg forstår. Født og opvokset i baghaven. Det er det. Jamen, Jesper, hvordan en Brøndby-dreng, hvordan starter han en af verdens top 100 brands? Ja, det er der også mange, der har spurgt mig fra mor og far om. Hvor kom han fra? Og det kan man sige, jeg kommer jo med en baggrund, som uden at dengang tilbage, da jeg var en ung mand, der havde vi ikke sådan defineret det at være entreprenør og være entreprenant, som vi har i dag. Jo. I dag er mange entreprenører jo nærmest at sammenligne med rockstjerner. Det var der ikke dengang på samme måde, så jeg vidste jo ikke, da jeg var en ung mand, hvor entreprenant jeg egentlig var. Men jeg fandt ret hurtigt ud af, at det der med at tjene penge, det kunne jeg godt lide. Og jeg kunne også godt finde ud af, at hvis man skulle tjene rigtig gode penge, så skulle man have sin egen forretning. Så jeg startede ret tidligt med at komme ud over stepperne. Og som 25-årig, der oplevede jeg mit første highlight, da jeg som franchise driver 3 tankstationer. Og får min første Porsche og hus ved vandet. Og det drev mig. Det er alle de muligheder, som det at være entreprenant og arbejde hårdt, alle de muligheder, det gav andre steder i livet, det synes jeg var utrolig fedt. Og jeg var klar til at ofre det, der skulle til for, at det skete. Så et eller andet sted, så uden jeg egentlig vidste at kunne definere, hvad det var, jeg var, det kan jeg selvfølgelig godt, når jeg bliver lidt ældre, så vidste jeg allerede, eller så opdagede jeg jo allerede der, at jeg var meget entreprenant. Og så da jeg havde oplevet det nogle år, så gledte jeg selvfølgelig efter noget, som jeg kunne gøre ude i verden, fordi at, og det vidste jeg jo heller ikke på det tidspunkt, at jeg havde en alvorlig diagnose med, at jeg ikke kunne få tingene store nok. Og derfor så, da jeg så fik muligheden for der var noget, der trak mig for at komme til udlandet, for at få øget mine muligheder for at kunne lave forretninger, lave indtjening og kunne gøre en forskel i hverdagen. Og der trak de tyske landeveje mig. Og da jeg så kom i kontakt med Per Enevoldsen helt tilbage i 2002-2003, faktisk gennem hans daværende sælger her i Danmark, der tog jeg ligesom, kan man sige, det ultimative skridt som iværksætter og tog nogle smykker i min bagagerum i bilen. Og så kørte jeg ned til Tyskland og lavede det, der var, kan man sige, det største mirakel, det er at køre til et fremmed land med et produkt, du ikke kender. Kunne du snakke tysk? Overhovedet ikke, på et sprog, du ikke kan tale. Okay. Og så får det til at lykkes. Ja. Hvis du kan gøre det, som jeg siger, så er du kommet langt. Og det tog selvfølgelig noget tid. Jeg fik jo ufattelig mange nejer, og jeg var jo... De grinte jo af mig i mange år, de tyske juvelérer, fordi de havde så mødt mig, da jeg kom der som en ung dreng, og ikke kunne tale sproget. Og senere så blev jeg jo den person, jeg blev i smykkeverdenen, hvor at jeg blev der blev jeg en rockstjerne i smykkeverdenen, da vi kom 6-7 år længere frem, fordi jeg var så
anderledes, og fordi jeg gjorde Pandora til det, jeg gjorde. Det var jo selvfølgelig alt de tyske juveléer mig, men det var mig, der satte, hvad kan man sige, rammerne og satte mulighederne for, hvor langt Pandora kunne komme, også for de tyske juveléer. Men må man godt tænke sådan der, når man er dansker, Jesper? Må man godt... I Danmark har jeg jo så, da jeg så kom tilbage til Danmark, og faktisk bare med et godt hjerte og en intention om at gøre en forskel i Danmark, først da jeg, kan man sige, i 2007, altså cirka 6-7 år efter jeg startede nede i Tyskland, kom tilbage og placerede mig lidt på det danske landkort igen. På det tidspunkt, der var min forretning selvfølgelig stor, og den lå stadigvæk på Vestegnen, men der var ingen, der kendte os, fordi al min forretning foregik jo i Tyskland. Hovedvejen 2? Ja, netop. Ja. Nej, ikke Hovedvejen. Det var faktisk over på Sønder Ringvej. Men rigtig. Ja. Den kommer til senere. men det der så, det er jo, at der kunne jeg jo, der var jeg jo blåret, hvad det angik, for det var jo også en ny verden for mig, ligesom at tage til Tyskland, så det var en ny verden for mig, fordi på det tidspunkt i 2007, der havde vi lidt svær tid i Brøndby fodbold, og siden 2005, der havde jeg siddet min familie oppe i loungen oppe på Brøndby Stadion og fulgt med, og de kunne godt se, de her Brøndby-folk, at jeg havde nok lidt mønt på bunden. Så jeg købte jo større og større lounger og lavede flere og flere arrangementer og øgede sponsorater, men jeg sagde, jeg har ikke brug for noget eksponering, fordi jeg sælger Pandora i Tyskland, og på det tidspunkt var der ingen, der anede, hvad Pandora var. De troede, det var sådan noget pilgrim eller sådan noget. Så det var ikke rigtig, de havde ingen relation til det, men de kunne godt se, at mønterne, de flød jo. Og så har vi det problem med, at Codan træder tilbage i 2007, og Brøndby er for første gang i krise i mange, mange år. Det var efter Laudrup-sagerne, og vi havde fået Møllesten ind, og der var nogle forskellige problemstillinger. Vi lå lige pludselig nummer 8. Det har vi så bare aldrig prøvet for i Brøndby. Og så sad min familie og jeg, da Codan trak tilbage. Det var faktisk min gamle mor, der ringede til mig. Jeg stod på en roadshow nede i Frankfurt og sagde, har du set, at Codan er trådt tilbage? Det havde jeg ikke lige fået set. Hvorfor går vi bare ikke ind og tager den, sagde hun så. Og så hjælper Brøndby lidt med det. Og så kan vi jo også øge vores synlighed i det. Så det var faktisk min gamle mor, der sagde, det skal jeg nok lige tænke over, sagde jeg så. Men så da jeg så kommer hjem til vi havde så en stor lounge derovre på det tidspunkt, kommer jeg tilbage til Danmark om søndagen. Jeg rejser hjem fredag, eller kommer hjem søndag, og så mødes jeg med Ole Palmo, som på daværende tidspunkt var direktør også i Brøndby. Og så siger Ole, vi kan godt tage en snak om, at vi kan øge vores andel og være med. Måske kunne vi lave nogen, der havde brug for eksponering, og så også at lave et dobbelt hovedsponsorat eller andet. Fordi vi kan godt lægge en god skilling herover, siger så der tjener vi rigtig, rigtig mange penge nede i Tyskland på Pandora. Jamen lad os da tale om det, og så kunne de ikke finde nogen andre. Og så løber mit gode hjerte af med mig, og så kommer Ole Palmo med en model, hvor han så foreslår, at vi bliver fuldstændig hovedsponsor og får alle de her netværksmæssige fordele, det giver. Al den eksponering i forhold til vores tyske juveléer og alt muligt andet, vi kunne få. Og så kunne vi jo så gøre det, som Barcelona gjorde på det tidspunkt, nemlig at sætte UNICEF på trøjen foran, og så bare Casey i nakken. Og der taler han jo lige ind i familien Nielsens hjerter med børn og med nødhjælp og alt muligt andet og vi var jo på en rejse for at ændre verden, og kunne ikke gøre alt det gode, vidste ikke alt det gode, vi skulle gøre for alle mennesker i den her verden, så det sagde vi ja til. Og det ændrede mit liv efterfølgende, for det var en af grundene til, at skattesagen opstod, og så videre. Det kunne jeg forstå. Det var noget med, at de mente, at det var i privat øje med primært. Ja, det var det så aldrig. Jeg gør ikke noget privat øje med. Jeg arbejder 24 timer i døgnet. Præcis. Så derfor så ender vi også med at vinde sagerne inde i højesteret. Men det var jo en man vinder jo ikke sådan nogle sager, Jesper. Man taber. Ja. Man taber. Ja. Altså man taber det sekund, de gør det. Ja. Og det er jo skræmmende. Ja. Og det er jo noget af det, som jeg i mit nye projekt også kæmper imod, ikke kun i Danmark, men globalt, at man skal sørge for at behandle andre mennesker med respekt. Og det synes jeg ikke, at den danske stat, det synes jeg ikke, at deres kammeradvokaten har gjort, og det synes jeg heller ikke, den danske presse har gjort over for min familie og jeg i forhold til det, vi har skabt. Men lad det nu ligge, som jeg altid siger til min familie. Verden elsker os jo, og så kan det nogle gange, så er det ikke altid sådan, at man kan blive elsket der, hvor man kom fra. Præcis. Det skal så også siges, at du vandt 2 af de her skattesager. Jeg vandt alle skattesager, der blev frikendt for alt, men der kom jo 17 forsider om, at jeg var Danmarks største skattesnyder, og da jeg blev frikendt, så kom der en lille halvside, hvor der stod kendt rigmand, frikendt for skattesnyd. Ja. Det er jo sådan, det er, men jeg vil gerne igen slå fast, at vi blev fuldstændig frikendt for alt i forhold til skattesager. Lige præcis. Jamen, nu er der alle de her sportshold og sådan noget. Du har haft fingeren på pulsen, må man sige, i forhold til det her med sport og så videre. Boxe-events, det var noget af det, du startede ud med, var det ikke det? Ja. Ja, nej, det var... Ja, hvad tænker du på? Boxe-events? Ja, boxe-events. Nej. Jeg er, så folk forstår mig, så er jeg håndboldspiller.
Du er håndboldspiller. Selvom jeg i dag er blevet 56 år gammel, så har jeg spillet håndbold hele mit liv. Ja. Men fordi jeg voksede op i baghaven og kunne se Brøndby vokse op på det tidspunkt, da jeg var en ung mand, så begyndte jeg at interessere mig som forretningsmand for platformen fodbold. Fordi jeg kunne se, at den tiltræk mennesker på et helt andet emotionelt niveau, end håndbolden gør. Og forretningsmæssigt anbefaler jeg altid folk at kigge på fodboldplatformen, fordi den vil i fremtiden blive helt vanvittigt stor. Det er ligesom, de har kvæst alle andre sportsgrene. Fuldstændig i gamle dage, da jeg var en ung mand, der så vi også volleyball og basketball og alt muligt andet. På fjernsynet også. I dag, der tager fodbolden 95% af fladen, og så holder TV2 stadig fast i håndbolden. Men det er jo en nichesport på det europæiske plan, og globalt er det jo ingenting. Jeg kan sige, jeg rejser som sagt en del rundt i USA. Det har du også selv gjort. Hvad er det der? Hvis du siger håndbold derovre, det ved de slet ikke, hvad går ud på. De synes bare, tillykke, men de forstår basketball. Ja, det må man sige. De har jo deres 4 store sportsgrene derovre, hvor man kan sige, at den globale sportsgren er jo fodbold. Og de interesserer sig også for fodbold, og det gør amerikanerne, fordi når amerikanerne kommer, så er det fordi, der er penge i det. Ja. Så amerikanerne kommer også hårdt nu med fodbold. Vi ser, at de investerer meget i de europæiske fodboldklubber. Skal fodbold være lige så mange penge værd som amerikansk fodbold? Det bliver mere værd. Det bliver mere værd? Ja, fodbolden som produkt, hvis man har mange penge i dag, køb en fodboldklub. Fordi det går kun én vej. I og med AI'en, den tordner frem, så får vi mere og mere fritid. Og den fritid, den kan vi bruge på entertainment, på sundhed, på underholdning og på andre ting. Og entertainment-delen, der hører sporten jo med som noget af det største. I går, der sad vi jo alle sammen og så Bayern München mod Real Madrid, og det var jo den underholdning, der bliver skabt der, det er på et niveau, som ikke engang den bedste Hollywood-film kan komme i nærheden af. Jo. Og jeg er selv stor Barcelona-fan, så jeg sad selvfølgelig jeg var på Mallorca mandag eller tirsdag aften, og sad nede på mine lokale, sammen med mine lokale Barcelona-fans, og vi sad jo, og det samler jo bare folk i hele verden. Og vi sidder og spiser vores huevos rotos og vores jamón ibérico og prøver at snakke spansk og se den her fodboldkamp. Og det samler jo bare mennesker på en helt anden. De er jo mine brødre, de her Barcelona-fans, der sidder nede på den bar her, selvom jeg ikke kender dem. Nej. Og det er jo det, fodbolden kan. Og det er jo følelser. Lige snart vi er inde i følelserne, så er der penge at tjene. Det er klart. Jeg tænker, nu snakker vi meget fodbold, og også inden vi startede episoden her, snakker vi også fodbold. Du har været ude at sige, i 2019 kunne jeg forstå, at du skulle være ejer af Brøndby en dag. Ja, det skal jeg stadig. Det skal du? Ja, altså nu er vi jo så... Altså, jeg er hjemme i Danmark, fordi jeg i går havde møde i mit war room. Det vil sige, at jeg havde mine meget dygtige 3 advokater samlet, fordi vi nu skulle lægge den endelige strategi for, at vi skal i retten om 1,5 måned. Det er jo en drøm, der går i opfyldelse for mig, om at jeg nu får muligheden for at få retfærdigheden på plads i forhold til mit Pandora-rejse, hvor Kapitalfonden, der købte mine aktier tilbage i 2009 og 10, de jo snød mig på det skammeligste, da de skulle betale mig. Det kan jeg nu bevise på kryds og på tværs, fordi whistleblowers modigt har trådt frem og fortalt, at Jesper blev snydt. Nu skal vi for første gang om 1,5 måned ind foran dommerne og have de her forklaringer skudt afsted. Jeg har aldrig nogensinde vundet i byretten. Fordi der er ikke nogen dommer, der tør sidde i en byret og dømme case i Jespers vej. Det er simpelthen for kontroversielt til. Men jeg har også lært på mine rejser med skattesager og andre sager rundt omkring, at jeg vinder altid, når vi kommer op til de folk, der sidder med den juridiske, kan man sige, ekspertise, og tør dømme min vej, fordi jeg har ret. Der var ikke én i den her planet, eller i det danske land, der troede, jeg ville vinde mine skattesager. Men vi kæmpede den jo helt alene op til højesteret og blev pure frikendt for alt, hvad de har beskyldt os for i 7 år. Og det er noget med det, som jeg kalder resilience, altså at kæmpe. Og det er også derfor, vi har det Pandora, vi har i dag, for jeg giver ikke op ved det første nej. Men nu bliver det spændende i byretten her lige om lidt. Men mit løfte til den danske sportsverden, det er, at når jeg har vundet min skattesager, eller min Pandora-sag, skattesagerne fik jeg jo på plads i 18, så kommer jeg tilbage i dansk sport og kommer til at gøre en forskel på lige fod med den, jeg gjorde i håndboldverden med AG København. En lige så stor forskel kommer jeg til at gøre i fodboldverden med Brøndby. For ikke tro mig, jeg har rejst rundt i hele verden. Jeg har mange gode idéer til, hvordan man hurtigt kan gøre Brøndby til Danmarks største fodboldklub og til Skandinaviens største fodboldklub nogensinde. Bliver Brøndby større end FCK under dig? Ja, det bliver noget, vi aldrig har set før i den her verden her.
Det er det. Jeg laver ikke ordinære ting. Jeg laver ikke ordinære smykkebrands. Jeg laver ikke ordinære håndboldhold. Jeg laver ikke ordinære skattesager. Jeg laver heller ikke ordinære earnout-sager. Jeg har i øjeblikket verdens største verserende voldgiftssag. Og det er jo fordi, at jeg tror på tingene, og jeg tror på, at vi kan bygge det til noget helt fænomenalt. Og jeg kan fortælle dig, at jeg har idéer i forhold til Brøndby. Så vinder jeg min sag, og det gør jeg, når jeg har vundet den, så går der ikke mange minutter, før der er en ny ejer i Brøndby. Ja, hvor fedt. Hvor mange milliarder er det, vi snakker i den her sag? Der skal man jo igen forstå, du var selv lidt inde på det. Du indledte lidt med at fortælle Pandoras dimensioner. Det bliver jo vanvittige tal i forhold til dimensionen, når vi kigger på det med danske briller. Men Pandora er jo et globalt brand, verdens største smykkebrand, og jeg drev det næststørste datterselskab i koncernen. Byggede det op fra 0 af, og solgte det så til Kapitalfonden, som samlede Pandora og gik på børsen for 27 milliarder. I dag har Pandora på sit højeste været 115 milliarder kroner værd. Så det, jeg forlanger for den del af forretningen, de overtog for mig, og ikke har betalt endnu, det er 9,1 milliarder. Og det er jo vanvittigt beløb, men det er ikke vanvittigt beløb set i relationen til Pandoras størrelse. Så er det helt efter lommeregnerens formåen, hvis vi regner ud af, hvad det var, jeg skulle have haft dengang, hvis de skulle have betalt mig rigtigt, og ikke snydt på vægtskålen, som vi nu har fundet ud af, at de har gjort, jamen så er det beløb, vi skal have. Så kan jeg fortælle dig, at så bliver Brøndby rigtig, rigtig sjov at have med at gøre. Så er det Xavi som træner? Det bliver i hvert fald, ja, det ville være godt. Jamen, jeg er jo kendt for at lave de her berømte stunts, ligesom da jeg havde min håndboldklub AG København. Da de lå i anden division, der signede jeg verdens bedste håndboldspiller, Olafur Stefansson, til det hold. Og jeg kan huske, at jeg tror, det var en håndboldekspert, der gik ud og sagde, det er fuldstændig ude af proportioner. Vi snakker om, at det vil betyde at have følge signet David Beckham. Altså, men jeg tog jo fat i Olafur Stefansson og forklarede ham mit projekt med AG København. Og han var et sted i sin karriere, hvor han havde vundet alt. Han har vundet Champions League 5 gange. Og han er en meget, kan man sige, spirituel person. Og han kunne mærke, at vi havde en speciel energi. Jeg vidste ikke rigtig, hvad han talte om. Så han kunne godt tænke sig at være en del af min fremtid og det hold. Så han signede med AG Håndbold, hed det på et tidspunkt. De lå i anden division. Signede Olafur Stefansson en 5-årig kontrakt. Det er vildt. Men det er jo fordi, han kunne se perspektivet i det. Og AG København landede jo også der. Og han spillede jo selv med i Champions League Final Four for AG København 3 år senere. Så han havde også set rigtigt i, at det her, det blev til noget. Det spirituelle, det kunne han mærke. Ja, jeg ved ikke, hvad han kunne mærke, men altså, han var i hvert fald med, så faldt også lidt mønt den anden vej. Så det har nok hjulpet på det. det var ikke et rent velgørende fra hans side heller, jo. Men sådan noget som AG København, altså, det er jo noget, der aldrig er set før på dansk jord, sådan noget her. Jeg tror ikke, det er set. Det minder lidt om sådan nogle UAE-statuser og sådan noget efterhånden i forhold til fodboldklubber. Hvad kom det fra? Du siger, du selv har været håndboldspiller. Du vil gerne starte sådan en håndboldklub, der bare sparker røv. Jeres B-kæde var næsten god nok til at spille i den bedste division i Danmark også. Og nej, vores B-kæde ville have vundet det danske mesterskab. Det ville også have vundet det danske mesterskab, ja. Og det er jo der, hvor også, det er jo den måde, jeg et eller andet sted tænker på, at jeg bruger meget det her med dominansen. At sige, at hvis vi kan være de bedste, så er det ikke nok bare at være de bedste. Så skal vi være endnu bedre end det. Og sætte utroligt. Jeg tror, at Aalborg håndbold, kan man sige, prøver at gøre noget af det samme, med selvfølgelig på et andet niveau. Og jeg kender dem selvfølgelig rigtig godt, både manden bag Aalborg håndbold og også Jan Larsen, som jeg selvfølgelig havde et godt samarbejde med, da jeg havde AG København. Og det er det her med, at når du skaber et smykkebrand som Pandora, så i dag så bliver vi ikke sammenlignet med andre smykkebrands, for det kan man ikke. Og det kalder jeg altid at spille i sin egen liga. Så først så skal du blive den bedste i det segment, du er i, eller den sektor, du arbejder i. Og det kan du gøre ved at kigge på, hvad de andre de gør, og så gør det bedre. Man behøver ikke opfinde den dybe tallerken selv. Men når man er der, det er der, når man kommer til det at blive god og få lykkes med de ting, så er det der, kan man sige, jeg har min spidskompetence, det er at skubbe videre. Og blive ved med at skubbe på organisationen, og blive ved med at stille højere og højere krav til de mennesker, og få så meget ud af organisationen som muligt. Jeg fik jo de her spillere i AG København til at fungere meget bedre, end de nogensinde har gjort før i deres karriere. Ved at stille rammerne for dem, og så kan man sige, stille høje krav og motivere dem hele tiden. Hvor stor en rolle har man som ejer af AG København på spillerne? Altså, Mikkel Hansen var jo en af de spillere, du hentede. Det var næsten, da han var på sit topniveau, du hentede ham, hvis det ikke var. Nej, det var for jeg fangede ham lidt rigtigt. Jeg fangede ham som hvor han var i Barcelona, og de havde købt, deres præsident havde købt Rutenka, en gammel håndboldspiller på det tidspunkt, for €1 million på P. Mikkels plads. Mikkel, han spillede så ikke så meget, fordi Rutenka skulle bruges.
Men han performede jo, han var jo unik. Altså det kunne vi jo allerede se, da han var 16-17 år gammel over i GOG. Altså det var jo et århundredes talent. Så ja, vi fik ham faktisk hjem. Det var en meget sjov historie. Min daværende sportsdirektør Søren Kolding, han siger, at der kunne være et hul. Det var en dansk agent, der hed Claus Flensborg, som havde ham. At Mikkel kunne måske godt være interesseret i at komme tilbage til Danmark, hvis han kunne bo i København. Og det var jo ikke i København, hvor vi var ved at rykke op. Og havde vi har vundet alt i første division. Claus Brun Jørgensen var træner, og Lars Jørgensen spillede der allerede. Altså, vi havde et superhold, og vandt alle kampene i første division og rykkede op. Og så har vi jo målet, da vi rykker op, at vi skal blive mestre det første år selvfølgelig. Og der er vi jo i gang med at samle holdet til det, og der var vi lidt heldige med, at FC Københavns håndboldhold lukkede, så der pillede vi, kan man sige, noget af det vigtigste i håndbold, nemlig målmændene, Kasper Witterstein og Ege. Det var lidt en bed, for jeg havde faktisk allerede fingrene på det tidspunkt i Niklas Landin, og havde mødtes med ham et par gange, og med ham dirigerede så ned til min tyske håndboldklub Rhein-Neckar Löwen i stedet for. Kan man sige, fik flyttet ham ud af BSV, og så ned til Rhein-Neckar Löwen, hvor jeg hentede ham og Andy Schmidt i en handel der i starten af i 10 måske til Rhein-Neckar Löwen. Men der kan man sige, der skal vi jo så vinde ligaen, og der vil Mikkel jo være min absolutte vigtigste byggesten for fremtiden for AG København. Så jeg sender Søren Kolding til Barcelona og tale med Mikkel om Enrique Masip, som var sportsdirektør på det tidspunkt. Og Søren han ringer så tilbage til mig og siger, jeg tror, der er et hul. Altså Mikkel er meget modtagelig. Han skal bare tjene det samme, som han tjener her i Barcelona. Det er ikke noget problem, siger jeg. Vil du ikke vide, hvad han tjener? Jeg er ligeglad, siger jeg. Og vi snakker om jeg snakker om Masip med, jamen han skal bare have måske 100.000 euro. Du siger ja, siger så. Og så ringer han en halv time efter, og Søren siger, de har begge to sagt ja. Så får vi skrevet papirerne en fart. Og så kan vi jo så præsentere Mikkel Hansen på en 3-årig kontrakt i AG København til en løn på 14.000 euro. 100.000 kroner netto godt nok, men altså for Mikkel Hansen var svaret til 2,4 millioner kroner dansk brutto, og det var for os et scoop. Han var ikke engang højst lønnet i AG København. Og så brænder han jo fuldstændig af derfra, bliver kåret til verdens bedste håndboldspiller 1,5 år efter at eksplodere til VM og alt muligt andet. Og fra at vi, kan man sige, branded holdet med Kasper Hvidt, Joachim Bolsen og Lars Jørgensen og Mikkel, så pegede vi alt over på Mikkel Hansen derfra. Så Mikkel Hansen, hvis ikke jeg ikke i København, hvis ikke jeg havde fået de her udfald med skat, hvor de tager alt, hvad jeg har uretmæssigt, det er jo ærgerligt, for det lukkede jo ikke i København, kan man sige. Ja. Så det var skat, der lukkede af i København. Det er jo helt hjernedødt. Ja. Og det er selvfølgelig også et problem for skat i dag, det er derfor, de hader mig. Fordi du bryder så ikke om sådan en person som mig, som så kæmper mod dem og vinder, og så ligner de jo komplet idioter med de handlinger, de har foretaget sig tidligere. Men lad det nu bare ligge, det er jo fortid jo. Men hvis ikke at skat havde lukket AG København på det tidspunkt, så havde AG København og Mikkel jo vokset sammen til én ting. Og Mikkel ville have spillet hele sin karriere i AG København. Han var jo kongen af dansk sport på det tidspunkt. Jo. Men han blev så tvunget til Paris, og så forsvinder han jo lidt ud i glemsen. Altså, men i AG København var han jo kæmpestor i Danmark på det tidspunkt. Hvor stor, i forhold til dagligdagen som ejer, altså, ja, som AG København? Er der? Altså, hvor meget er du der? Ikke meget. Du er der ikke meget? Nej. Altså, jeg havde jo også forretning Pandora på det tidspunkt. Og det har taget lidt tid, kunne man forestille sig. Ja, men på det tidspunkt var Pandora langt, og jeg havde dygtige folk til at drive det. At jeg er jo stærk i starten på de første 100 meter, men når det går op, og Pandora var et sted, hvor det kørte, så jeg kendte forretningen, så det var derfor, jeg begyndte med sporten, for ligesom at holde det entreprenante i gang. Men det var primært, kan man sige, jeg har aldrig blandet mig i trænerens job. Jeg har aldrig sagt til en træner, hvordan han skulle spille, hvordan han skulle skifte ud, eller noget som helst. Nu havde jeg også Magnus Andersson, som er en af verdens bedste håndboldspillere gennem tiderne, som træner, så det var begrænset ved at kunne forklare ham om håndbolden. Så min opgave var et eller andet sted hele tiden som leder, og det ser jeg altid lederens opgave, det er ligesom at støtte og motivere og give folk muligheder, lytte til dem og se, når der skal gøres noget. Men jeg fokuserede 95% vedkommende på det kommercielle, for det synes jeg er vanvittigt spændende. Altså med at få fyldt arenaen, med at få lavet sponsorater, med at få skabt det økonomiske grundlag, for jeg er jo forretningsmand. Produktet, håndbolden, den brugte man ikke så meget tid på, fordi den havde jeg jo sat på plads, fordi holdet var godt. Men jeg satte holdet. Altså jeg købte alle spillerne selv og satte holdet, og jeg bestemte, hvem der skulle være træner. Så selvfølgelig kan man sige, men når det ligesom var sat på plads, så lod jeg dem også passe dem selv.
og gav dem bare rammerne med at give dem det rigtige at spise, give dem en bus at køre i, lad dem sørge for at flyve med det rigtige på business class, hvis det var nødvendigt, en privatjet, hvis det var nødvendigt. Give dem alle de her muligheder, der gjorde, at de kunne fungere så godt som muligt de 2 gange 30 minutter, 2 gange om ugen, jeg skulle bruge dem. Og også lade dem komme ned på din 30 meter jagt. Altid. De var en fast tradition, og vi vandt jo alt. Så festede vi nede på min båd nede på Mallorca. Klar. Du fortalte en meget sjov historie med Mikkel Hansen. Ja, Mikkel, men det var da jeg havde signet ham. Ja. Det var, at som en del af kontraktforhandlingerne der til sidst, der smider Søren Kolding den klassiske Jesper Nielsen ind. Jesper, det er utrolig vigtigt for Jesper, at I føler I en del af det til at starte med. Så Jesper, han giver altid vigtige nye medarbejdere i en uge på hans jagt nede på Mallorca med hele familien. Og Mikkel siger, det vil jeg da gerne sige. Så han fik så den der tog han så ned med sin kæreste og sin mor og sin far og bor på den her båd. Jeg var jo lidt spændt på den her nye guldklump, jeg havde købt til mit håndboldhold. Så den mand, jeg havde til at passe båden, ham sagde jeg, ringede jeg til, eller skrev til, og spurgte ham, hvordan er ham der, drengen, der er der nu der? Jamen, han er jo fuldstændig sindssyg, siger han så. Han træner fra morgen til aften. Og han går ud og spiser med sin kæreste, men ellers så løber han 10 km om morgenen, han løber 10 km om aftenen, og så ligger han og træner med nogle vægte hele tiden. Altså siger han er sportsstjerne, siger han så. Ja, han er også kæmpe stor, siger han så. Ja, men og der blev jeg til, hold kæft, jeg har købt en her. Ham her, han bliver vild, ikke? Fordi den indstilling, man skal have, hvis man skal bygge verdens største smykkemærke, hvis man skal være verdens bedste håndboldspiller, det er folk lavet af et helt andet stof, end normale mennesker er. Og det skal man jo kunne forstå, også når man spotter dem og siger, okay, der var jo en grund til, at Mikkel Hansen, han nåede dertil. Jeg kunne også kaste og gribe og alt muligt andet. Men han er jo bare så dedikeret i det, han får. Vi kunne også se, hvor meget vinderinstinkt den mand havde. Han ville vinde alt hele tiden. Og også da han senere i sin karriere, kan man sige, får en anden rolle, fordi at han får de her 2 superspillere på hver kant, den tog han jo også. Men drev jo stadigvæk holdet frem med sin mentalitet og sin måde at se spillet på. Og det er jo sådan nogle personer, som jeg virkelig er imponeret over. Det kan jeg godt forstå. Der er jo også igennem din tid, du må møde mange imponerende mennesker. Ja. Her, lige da du kom, der snakkede vi om founderen af Red Bull, blandt andet, som du også kendte til. Ja. Men altså, du har haft bokse i alle de her forskellige fodboldklubber. Du havde i Bayern München, kunne jeg forstå, i Hamburg, i Stuttgart også. Nej, i Schalke. På det tidspunkt var Schalke var store, ja. På det tidspunkt. Beltins Arena lige, da den blev åbnet dernede. Ikke? Hamburg, hvor vi havde vores hovedkvarter. Ajax Amsterdam. Og da de åbnede det nye stadion for Juventus nede i Torino. Så vi havde jo 6 lounges, og så havde vi så håndboldloungen i Rhein-Neckar-Löwen, og så havde vi den store lounge med 54 personer op på Brøndby Stadion. Så det var et fedt liv. Altså, jeg røg jo rundt til alt det her jo, og passede min Pandora-forretning i løbet af dagen, og fløj rundt i min privatjet, og drev 2 håndboldhold, og var dybt med inde i Brøndby, og også i det daglige Brøndby. Så selvfølgelig ødelagde skat fuldstændig mit liv. Altså, det skal ikke være nogen hemmelighed. Nej. Det kan jeg mig aldrig til at tilgive de mennesker. Ikke kun mig, men også min familie. Og nu så bliver jeg altid så følsom, når jeg taler om det, fordi det har smadret mig og min familie fuldstændig, det som skat gjorde ved os i 2012. Vi har aldrig rigtig åbnet op for det. Det kommer vi til i en kommende dokumentar, der er på vej nu, hvor vi fortæller, hvor voldsomt det var, det de gjorde. Og hvor meget indflydelse, og hvor fuldstændig umuligt det har været for familien at komme tilbage efter sådan et indgreb eller overgreb. Fuldstændig unødvendigt på en familie, som har skabt noget helt unikt for Danmark, og var i gang med at skabe noget helt unikt for AG i København. Der føler jeg simpelthen, det er en... Og jeg ved også godt, det er rigtig svært, når man har gjort noget rigtig dårligt ved nogle andre mennesker, ligesom at komme videre selv over det og sige, okay, det var også noget lort. Det gør mig også ondt at se, at vi fortsat i den danske presse, i forhold til, hvordan skat behandler os, at de fortsat behandler os så uanstændigt. Og der ikke er nogen, der et eller andet sted siger, ej, det var simpelthen for meget. Nu må vi simpelthen sørge for at hjælpe de her mennesker, og sørge for ikke at genere dem mere, for jeg beder ikke om, at de skal gøre noget for dem. Jeg beder, lad os nu bare være i fred. Men det må jeg også bare erkende. Du sagde lidt selv, at du havde været meget i USA, og jeg er jo en amerikaner gemt i en dansk krop. Det må man sige. Og der passer jeg bare ikke rigtig så godt hertil. Du får uddannet simpelthen til, at medierne, de elsker at skrive dårlige ting om sådan som dig, og de elsker at bringe sådan noget. Jeg tror heller ikke, Elon Musk kan få mange positive artikler. Det tror jeg heller ikke efterhånden. Og han er jo også nogen, vi alle sammen i hele menneskeheden burde sige tak til. Klart. Hvorfor kører vi alle sammen i elbiler i Danmark i dag? Ja, det skyldes jo udelukkende Elon Musk. Han var den eneste, der troede på det. Det må man sige. Og det er jo der, hvor man siger, at folk, der ændrer verden, de bliver aldrig rigtig anerkendt.
Og hvis I havde lavet mig i Danmark køre videre med det sportshold, så tør jeg slet ikke tænke på, hvor AG København var ind. Og jeg var selvfølgelig også ind i Brøndby, det er der jo slet ingen tvivl om. Jo. Og hvad jeg kunne have gjort for dansk sport fremadrettet derfra, hvis man havde ladet mig være i fred og være den person, jeg er, jamen det vil hundredtusindvis, millioner af danskere jo have haft glæde af. Jeg betalte jo, og min familie betalte jo i princippet for at underholde hele Danmark med AG København. Og det, ja, i øvrigt det er også sådan en kamp i parken. Ja. Den er en Jesper Nielsen typisk. Ja. Den var der ingen, der havde set komme. Nej, kan man det? Altså, det kan man godt, men det er fordi, jeg ser jo, altså kan man skabe verdens største smykkebrand, når man starter med at køre rundt og sælge smykker ned i Tyskland? Det er jo kun et spørgsmål om at finde vejen og finde metoden. I øjeblikket, der er i gang med at skabe verdens største community for entreprenører i hele verden. Resilient Founder kalder jeg det. Den første gang nogensinde en global top 100 brand founder åbner for sin playbook. Altså hvor først, fordi du kan jo normalt ikke, når jeg altid siger, jamen, du snapper, kom selv ind på, at der var 100 af de største brands, og Pandora var en af dem. Jeg var co-founder i det. Min opgave var at få Pandora ud i verden. Hvis du går ind og spørger ChatGPT eller andet, om Jesper var founder af Pandora, det er jeg ikke. Ligesom Matetic heller ikke var founder af Red Bull. Ligesom at Ray Kroc heller ikke var founder af McDonald's. Men det var os, der fik det ud over stepperne og fik det ud i verden. Og det bliver jeg selvfølgelig anerkendt for ude i verden, fordi hvis du møder nogen ude i smykkeverdenen, eller møder, så vil de jo sige, at det er Jesper. Og det er jo nok for mig, kan man sige. Jeg behøver ikke, og jeg har min titel som co-founder, men det er første gang, at en co-founder i Top 100 Brand åbner for sin playbook, hvor almindelige mennesker kan sidde og følge med inde på, hvordan er det egentlig hvad er det egentlig for et mindset, jeg arbejder efter. Og jeg kan virkelig brænde igennem på en skærm, og jeg kan virkelig brænde igennem, når jeg optræder. Og derfor så er det jo min opgave i fremtiden også at inspirere folk til, at selvom de har det svært med retssager, jeg har jo været i det vildeste, at så kæmper jeg videre. Altså, ville Pandora have været der, hvor de er i dag, hvis det ikke havde været for Jesper Nielsen? Jamen, så havde de været ligesom dem, som egentlig opfandt konceptet. Et firma, der hedder Troldekugler, som ligger og med underskud i dag og ikke kan overleve, og ingen, der kender dem ude i verden. Jeg fik åbnet de første 35 Pandora-butikker for familien Nielsens egne penge. Hvis ikke de 35 Pandora-butikker var blevet åbnet i Tyskland, så har vi ikke haft et Pandora i dag. Fordi 80% af Pandoras forretning i dag bygger på retail-konceptet. Der fik jeg bygget Pandora op til at være mere et armbånd, altså være et brand. Og det deltog ingen andre i Pandora med, for de troede ikke på det. Så den tog jeg helt alene og kørte frem. Og så kan man sige, så gør vi så det, da vi ser, at det virker. Altså parer vi alle sammen lyskejlen ned mod Tyskland, og så uddanner jeg alle distributører derfra og fortæller alle sammen, hvordan de skal gøre det. Og så har vi det Pandora, vi har i dag. Og det er jo den anerkendelse, får jeg jo i smykkeverdenen. Den anerkendelse får jeg ude i verden. For det ved folk godt. Den anerkendelse ved jeg godt, jeg ikke får her i Danmark. Og det er fair nok, fordi de vil sige, du var jo ikke founder, nej, fordi det var ikke mig, der lavede det første CVR-nummer. Men det var mig, der tog min bil og kørte den ud med en sort papkiste ud i verden og fik det til at ske. Og det er første gang nogensinde, at en founder af et brand på det niveau åbner for sin playbook. Og det gør selvfølgelig, nu vælter det jo ind med mennesker fra hele verden, som melder sig ind i mit gratis community, gratis igen, fordi vi giver jo. Og det er jo min næste store opgave, det er jo at skabe verdens største community for at give min erfaring videre, både med mine retssager, men når hele verden er imod dig, når pressen sabler dig ned, når du bliver beskyldt for alt muligt, du ikke har gjort, og så stadig skal fokusere på at komme videre og lave din forretning og lykkes og ende med at vinde. Og som jeg altid siger, taber du ikke nogen gange, Jesper? Jo, jeg taber nogle gange på vejen, men jeg taber aldrig til sidst, fordi jeg giver jo ikke op. Og det samme kan man jo sige, det er derfor, vi står nu igen. Jamen, jeg tror, der var en her den anden dag, der skrev ind på mine sociale medier, der sendte mit Zoom-team det tilbage til mig og sige, prøv lige at se, hvad han skriver. Han skrev sådan set, giver du aldrig nogensinde op? Altså, nej, så stop dog, eller andet. Der har du fanget mig, siger jeg så. Det er derfor, vi har et Pandora. Det er derfor, jeg ikke i København eksisterer. Det er derfor, jeg valgte min skattesag. Og det er derfor, jeg nu sidder i retten om 1,5 måned med Pandora igen. For jeg stopper aldrig. For da jeg kom tilbage med den her Pandora-sag igen, så sagde jeg, men du får aldrig den der for en dommer igen. Jo, det gjorde jeg så. Men og det kan godt være, at jeg taber i byretten. Men jeg fortsætter. Fordi jeg ved, at jeg har ret. Jeg ved, de snød mig. Det var jo så hjernedødt, det de lavede, at det var også derfor, sagerne eksisterede hele tiden, for det giver ingen mening, at jeg ikke skulle have nogen penge. Og nu kom de whistleblowers jo og fortalte os og viste os, hvordan de havde fjernet 2 milliarder ud af regnskabet for at snyde mig. Vil jeg så ikke være en idiot, hvis ikke jeg gik foran dommeren og fik dem til at tage stilling til det igen? Det skulle man mene. Så det er en no-brainer. Det er klart. Og den stopper jeg ikke med. Nu har jeg været hjemme i går med mine dygtige advokater og fyret den af. Og som jeg startede med at sige til dem, tak fordi I sidder her i dag. Tak fordi vi er her, hvor vi er i dag. Det er vores 5. kamp, og det er den 5. kamp i træk, vi kommer til at vinde.
Og bliver der skrevet dårlige avisartikler om jer som advokater, og mig som... Ja, det gør der. Men det er ligegyldigt, for vi vinder. Du har altid været ret ligeglad, hvad andre mener, virker det som om. Altså, når det er, jeg sidder og læser nogle af de gamle artikler her, der er skrevet frem og tilbage om, der har været Ekstrabladet, er du ikke så glad for selv. De er heller ikke så glade for dig, så vidt jeg ved. Men altså, der har været fart på. Jeg finder mig ikke i, at du siger nogle usandheder. Nej. Jeg finder mig ikke i, at du siger noget om mig, der ikke passer. Jeg finder mig ikke i, at du skriver et narrativ, som er forkert. Det er jo fordi, at der kan du bare spørge nogle af de amerikanske forretningsfolk, om de finder sig i det. Det gør de heller ikke. Og der slår vi tilbage. Altså, jeg tør også godt svare tilbage, men I vil også kunne se, når jeg taler med journalisterne, så taler jeg med dem med respekt som de mennesker, det er, for jeg respekterer jo alle mennesker. Men hvis du vælger at skrive noget dårligt om mig og min familie, der ikke er rigtigt, så vil jeg også have lov til at sige det til dig. Det er klart. Altså, fordi du har jo ikke ret jo. Altså, og så siger jeg altså, har du glemt, at jeg vandt min skattesager, siger mange til de journalister. Men det har jo ikke så stor betydning nu, fordi du gik jo konkurs med et firma i 2021. Ja, og hvor mange firmaer tror du, Elon Musk har gået konkurs med? Hvor mange firmaer... Vi går jo konkurs, for vi kan jo heller ikke Donald lykkes Trump med... blandt andet, han er gået konkurs et par gange. Han er i dag verdens mægtigste mand. Ja. Altså, og det er jo det råd, jeg kan give til jer alle sammen derude. Kunsten er ikke at give op. Kunsten er at blive ved. Og det er ligegyldigt, om du taber 7 gange på vejen. Hvis du vinder til sidst, så er det det, du skal gå efter. Og selvom du har tabt 1 gang, så må du ikke give op. Så skal du bare fortsætte, hvis du tror på, at du har ret. Eller du har det rigtige koncept. Og det gælder også til alle jer, der åbner virksomheder derude. At I vil jo blive mødt med det ene nederlag efter det andet. Men du skal igennem de nederlag, men du skal selvfølgelig tro på det. Fordi hvis ikke det, du laver, det er godt nok, hvis ikke dit produkt det er godt nok, hvis ikke din software eller hardware, der ligger bagved, er godt nok, jamen så lykkes du ikke. Men det skal du tro på, det skal du have styr på. Hvis du tror på det, så skal du blive ved, om du så får 100 gange nej. Altså. Det lyder rigtigt. Ja, og det er svært, men vi har jo ikke lavet Pandora i Danmark siden 1932 med Lego. Nej. Så det er ikke fordi, I skal ud og gøre, som jeg gjorde. Men I skal gå ud og gøre det på det niveau, nu I kan. Om det så er jeres firma eller et andet firma, så skal I blive ved. Så nu er I store i Sverige, skal I være store i Danmark. Når I er store i Danmark, skal I være store i Tyskland. Bliv nu ved. Lad nu være med at stoppe. Lad nu være med at blive selvfed og sige, at det her det er godt nok. For det er jo et velfærdssygdomstegn, vi har i Danmark. Aldrig har der været skabt så få virksomheder i Danmark. Det er 30 år siden, der blev skabt en virksomhed over 1000 ansatte. Pandora kommer I aldrig til at se igen, for I har brændt mod af det her land. Altså, det er jo derfor, jeg kunne have lavet Pandora mere måske. Eller i noget i det samme stil, for det er jo et mindset om, hvordan du gør tingene. Og lad os nu sørge for at hjælpe og støtte dem, som rent faktisk vil være klar til at gøre den indsats, der skal til at gøre en forskel. I stedet for, det er jo ikke just noget, der fordrer og motiverer folk til at starte, når de ser, hvordan de behandlede mig. Altså, så det får man jo ikke ligefrem lyst til. Og vi har en tendens i Danmark til at hylde middelmådigheden. Til at hylde en mand, som lavede en virksomhed, så brugte han aldrig nogen penge på sig selv og et eller andet. Altså, og han lavede en virksomhed med 10 mennesker, men han havde mange penge og havde betalt sin skat og alt muligt. Prøv at forestille dig, hvad jeg betaler i skat. Altså, jeg har jo kraftigt betalt for 100 af millioner i skat. Pandora i øjeblikket, som jeg jo er grunden til at blive en global virksomhed, ligger hvert år som den 8. største årlige tax contributor til Danmark. 1,4 milliard i den danske statskasse. Plus de 500 mennesker, der sidder inde på hovedkvarteret, der betaler A-indkomstskat, eller indkomstskat af det her. Så jeg siger altid, nu siger jeg noget, som gør virkelig ondt på mange danskere. At i stedet for at gøre det, som jeg har gjort for mig, så burde jeg stille en statue op inde på Christiansborg, hvor der stod, tak Jesper. Fordi jeg betaler gennem, at jeg tog 3 år nede i min bil, hvor jeg sov i min bil, for at få det her Pandora til at ske. Der tog jeg The Hard Miles og fik det til at ske. Og takken, jeg fik af skat og den danske stat, det var, at de slog mig og min familie fuldstændig ihjel. Og det er jo uanstændig opførsel. Det må man sige. Og det har jeg jo selvfølgelig lært at leve med. Ikke at jeg nogensinde kommer til at tilgive de mennesker det. Men i det store perspektiv er det jo ærgerligt, at der ikke bliver skabt virksomheder i Danmark. Der er aldrig blevet åbnet så få virksomheder, som der er nu i Danmark. Og til sidst så skal vi ende med, for det eneste måde, vi kan tjene flere penge på, det er jo ved at øge skatten år efter år efter år efter år efter år. Men der er jo også en eller anden logik, der siger, at det bliver svært at komme over 100%.
Fordi den kan man ikke jo. Altså, Nej. og det skal vi jo bare kigge ind i og sige, at vi skal jo finde en løsning på, hvordan vi får det her til at hænge sammen. Og så er det da fint, at Vanopslagh, han siger nogle ting, men han er jo stadigvæk skabssocialist. Alt andet der skal jo en paladsrevolution til for at få det her til at ske. Og det er jo ikke fordi, at jeg skal blande mig i politik, for det har jeg ikke noget forstand på. Det har jeg slet ikke tålmodighed til. Det er da ellers en FCK-ejer, der gør. Ja, han har i hvert fald gjort det meget ja, det tidligere. Sige. Jeg er også en, jeg har tidligere haft en meget god relation til at lave forretning med, også tidligere. Lars Seier, ja. Meget, meget imponerende personlighed. Meget intelligent mand. Og uden jeg skal sige for meget, så kan I godt alle sammen lytte mere på ham. Fordi han er en intelligent mand. Og hvis ellers, at man havde lavet ham spille den rolle i FCK, han burde have spillet. Det kan han så ikke få lov til, fordi han kun ejer 21% af aktierne. Men hvis han har over 50% af aktierne, så var det også gået bedre i FCK, end det gør i dag. Fordi den mand, han er super intelligent. Han er en dygtig leder. Og meget, meget, meget visionær. Og han forstår verden. Altså. Men Jesper, noget af det, der kan undre mig, det er, når jeg møder dig her i dag, du kommer med et stort smil på læben, du er energifyldt, du er glad. Du har været igennem alt det her. Altså, Danmark har pisset på dig. Du kan stadigvæk gå rundt her på gaderne og smile og så videre. Jeg tænker, der må have været noget, som der stadigvæk gør, at du mener, det er det hele værd. Altså, i tiderne, de sjove tider og sådan noget. Har du nogle sjove historier for den gang også? Altså. Dem har jeg jo stadigvæk, og det er jo et fedt liv, vi lever os entreprenører på det niveau. Altså, vi rejser rundt i hele verden, møder spændende mennesker, som du selv var ude i, skaber nye spændende projekter, får ting til at ske. Og jeg siger altid til min unge kæreste, at du lever desværre med en mand, som har prøvet alt. Ja. Der er intet på min bucket list tilbage overhovedet, som jeg kunne drømme om som en ung mand, og endda også de drømme, som jeg oplevede senere, at jeg kunne få til at ske. Jeg har ikke noget tilbage, hvor som jeg siger, det er jo vigtigt, at man som menneske, selvom jeg kun i dag er 56 år gammel, at jeg kan sige, hvis jeg skulle lukke øjnene i morgen, så har jeg prøvet alt. Jeg føler ikke, at jeg mangler at se et sted, eller være et sted, eller opleve et sted. Jeg har besøgt 121 lande, og har rejst rundt hele mit liv. Kender 5 børn, 2 børnebørn nu også. Altså, min mor og far lever stadigvæk. Bare så man forstår, hvordan jeg er som person, så når jeg er hjemme i Danmark, så bor jeg på mit gamle drengeværelse hjemme hos min mor og far. Der har jeg sovet i nat. Det var fedt. For så står jeg op om morgenen, og så spiser vi jo morgenmad og får talt sammen og får hygget lidt. Jeg kunne også have sat mig til at bo ind på NIM, som en normal mand ville gøre, men det gør jeg jo ikke. Jeg bor hjemme på mit gamle drengeværelse, der har de redt op til mig, fordi de ved, jeg kommer. Og så hygger vi os, og nu jeg så kører herfra, så har jeg så et kort møde herovre bagved. Og når det er så overstået, så har jeg sagt, at jeg tager smørrebrød med hjem til min mor og min far. Min far, han er så 82, og min mor er 80. Og så sidder vi derhjemme, min mor i rullestol, spiller en stor rolle i Pandora, og så spiser vi jo smørrebrød. Og så er det jo sådan, og så skal jeg ud og spise i aften med en kammerat nede i Rungsted Havn, og jeg siger, jeg er jo ikke meget for at køre det op, der er for mange FCK'er, men okay, det er okay, siger jeg så. Og sådan lever jeg jo et almindeligt liv, kan man sige, ja. hvad det angår. Og så flyver jeg så til UAE på fredag, eller i morgen, fordi jeg har en podcast med en af de helt store entreprenører ude i verden, som har millioner af lyttere. Den laver jeg på lørdag med ham, en englænder, der sidder nede, eller er også i Dubai de dage her. Og så har vi aftalt med møde, så laver den her, og så skal jeg ned og lave content til mit nye projekt sammen med mit team. Det skal vi så lave mandag tirsdag, og så flyver jeg så tilbage til Mallorca. Der er gang i den. Jamen, det er et fedt liv, jo. Det må man sige. Du vælger ikke at... Altså, du er i gang med en af de største retssager, der er fundet sted på dansk. Det laver jeg så lidt ved siden af på telefonen. Den kører du ved siden af samtidig, den kører du sideløbende. Og I kan jo se, da I skriver til mig, hvor lang tid går der, før jeg svarer? Det går meget stærkt. Og vi laver en aftale. Og var det svært at lave den aftale? Det må man sige, det var det ikke. Det er hvor hurtigt fik du svar, da du spurgte, hvornår jeg kom? Ja, det kom med det så. Det er jo ikke, fordi du er den eneste, der skriver til mig. Nej, jeg kunne forestille mig, at der kommer et par beskeder ind. Jeg modtager i min indbakker i øjeblikket, også efter vi har startet den nye Resilient Founder, et sted mellem 1.000 og 2.500 beskeder med. Jeg har så også et team til at sidde og hjælpe mig med meget af det. Men meget af det bliver jo leveret videre til mig jo. Og inden jeg går i seng om aftenen og falder i søvn, så har jeg svaret på alt. Jeg synes, det er imponerende. Altså, be responsive, husk det alle sammen. Hvis ikke du svarer folk, og det gælder både privat, det gælder i din forretning, det gælder i alle aspekter i livet, så bremser du den anden person i at træffe beslutninger, og du bremser din forretning i at vokse hurtigere. Hver gang du ikke får svaret på noget af din forretning, så sidder der en person i den anden ende, der ikke kommer videre med det, han er i gang med. Så en af hemmelighederne i mine forretningsmodeller, det er, at tempoet, vi kører i, er fuldstændig vanvittigt. Der er ikke langt fra idé til eksekvering. Og vi gør det, og vi prøver. Lykkes vi ikke hver gang, men vi prøver.
Folk de siger jo, at network er lige med net worth. Det er noget, man hører mange amerikanere sige. Jeg har selv hørt dig sige amerikanske quotes osv. Network, altså dit netværk ude i verden, det kunne jeg forestille mig, det er stort efterhånden. Hvem er nogle af de mest kendte personer, du har i din telefon på? Hvis mest man kan sige i sådan? Sportens verden. Det er i sportens verden? Ja, det er mest i sportens verden. Det er mest, kan man sige, det er ikke det, vi bevæger os, kan man sige, i et andet niveau, end det, der er celebrities i offentligheden. Fordi det er jo mere klubejere, og det er mere, kan man sige, forretningsfolk, for jeg er jo forretningsmand. Men jeg er jo selvfølgelig også lidt en skæv type, i hvert fald, men mest kun i Danmark, fordi ude i verden er jeg jo ikke en kendt person på nogen måde. Jeg har jo aldrig rigtig... Det bliver jeg nu selvfølgelig med mit nye projekt, Resilient Founder. Så vurderer de kloge PR-folk, jeg til at lave den her, jeg bliver mellem de 50 vigtigste forretningspersoner i verden. Og det har jeg det fint med. Den rolle tager jeg gerne, fordi at det, jeg mener, jeg har et budskab, jeg skal ud med. Jeg er ikke så gammel endnu, men har prøvet utrolig meget. Og det vil jeg gerne give videre ud i tiden. Så det er mest, kan man sige, som du nu sagde med Matetic. Nu er han jo desværre afgået ved døden. Men der taler jeg selvfølgelig også med hans søn en del. Og man kan sige, at det er folk, som er på det niveau, hvor er de forretningsfolk. Det er det, der er det netværk, du har. Og så har du et utroligt stort netværk blandt folk, som er dygtige forretningsfolk. Og det bruger jeg. Jeg bruger faktisk nogle gange om året, uden at jeg egentlig tænker så meget over det, så tager jeg sådan en runde, global runde kalder jeg den, for at bare holde folk ved lige. Og det er jo altid i forbindelse med sociale, kan man sige, events, man gør det, og det er jo sjovt. Og det skulle være en fodboldkamp, eller det kunne være en dinner. Hvis man en dag skal have, kan man sige, et tip, det bruger alle mine kammerater altid. Jeg har også mange gamle kammerater her i Danmark. Altså hvis de er et eller andet sted ude i verden, og de er i en eller anden by, så spørger de, hvor skal vi spise? Hvor skal vi gå hen? Og så kan jeg jo lige fortælle dem lige, hvor nøjagtigt, hvor de skal gå hen, og hvor de skal gå hen, og hvor skal du gå hen bagefter, og bare hils for mig. Og det er jo sådan noget, der er fedt, men det kan jeg ikke i Danmark, fordi i Danmark har jeg aldrig rigtig, kan man sige... Jeg spiser på samme måde. Nej, jeg spiser altid... Når jeg gør noget, så gør jeg altid det samme. For ikke at skulle bruge kræfter på at skulle gøre noget. Så hvis jeg finder noget, der virker, så bliver jeg ved med at gå der. Og i Danmark, der er jeg kommet på den samme restaurant i 12 år. Bistro Bohem inde på Esplanaden, fordi Per Tøstesen, han er Brøndby-fan, og dermed så har vi en fælles relation, og dermed så spiser jeg altid der. Og når jeg er hjemme, så tekster jeg til ham og siger, 4 personer, 8 personer, og jeg kommer, og de kender mig, og det første, de gør, når jeg kommer der, de sætter en flaske Zacapa-rom, jeg drikker lige ved siden af mig. Og så kan jeg ikke, fordi jeg drikker særlig meget alkohol, det er mere tidligt, end jeg gør nu. Og så ved jeg, og det er jo sådan nogle ting, jeg godt kan lide, og så er der bare styr på det, og så kan vi koncentrere os om den relation, vi sidder i dag lige nu. Ikke? Det er klart. Men ikke spille som iværksætter, lad være med at spille tid på noget. Hvis ikke du... Lad være med at sidde og game, eller lad være med at sidde og gøre dumme ting, eller et eller andet. Du må bare arbejde. Og så, som du siger, network. Klart. Altså vi kan selv mærke i vores forretning her i syndikatet også og så videre, jo mere man putter i, jo mere får man ud af det på den anden side. Det er lige præcis, vi har rigtig mange følgere, som er glade for at være med, og vi er jo også rigtig glade for jer. Men følgere, der ligesom har fulgt med længe og fortsætter videre, hvis man kan sige det sådan. Lige nu der er vi de største i Danmark inden for det her, og vi vil også rigtig gerne gå internationalt. Hvad vil du give os af råd som virksomhed for, at vi ligesom kan... Hvis du skal internationalt? Ja. Hvis du har en proven case, som I jo har, fordi I virker jo i dag, så kan man sige, hvis man skal til udlandet, så skal man lige mappe the target group, som jeg siger. Lige finde ud af, hvad er der konkurrenter derude. Hvis der er nogle konkurrenter, så skal man finde noget, hvor man differentierer sig. Altså, du skal have et key USB. Det kunne bare være prisen, eller det kunne være en servicefacilitet, I har. I skal i hvert fald have et eller andet, I kan gøre, der kan rette i, at I har en plads i det marked. Jeg kalder det altid, at vi skal finde vores why, eller vores key USP. Med Pandora, der var det, kan man sige, der fandtes jo allerede produkter som vores. Der var senere hundredvis af produkter, der var fuldstændig mans til Pandora, fordi det var jo, man kunne bare kopiere det jo. Men da jeg kom til Tyskland, der var der en 3-4 produkter, som var det samme som Pandora. Men der fandt jeg jo så min key USP's, at min, kan man sige, hvad kan man sige? Det, jeg fandt ud af, at jeg kunne gøre, det var, at jeg skabte en distribution, de andre ikke havde. Og min måde at gøre det på, den hemmelighed kan jeg jo godt give, det var, at der var en gængs rolle, eller en gængs ting, man gjorde med sælgerne i Tyskland, det var, at man gav dem 10% i kommission. Men jeg fortalte også kort inden, hvor høje avancer vi havde i smykkebranchen. Så siger Jesper jo selvfølgelig, hvorfor giver jeg så ikke 15?
Så jeg gik ud og sagde til alle sælgerne i hele Tyskland, hvis du sælger Pandora i stedet for troldekugler, eller i stedet for, så får du 15% i stedet for 10%, og penge er den stærkeste driver overhovedet i den her verden. Vi kan godt, så ved jeg godt, nogen her i det danske samfund, så siger vi, et godt arbejdsmiljø, glem det. Vi er alle sammen til salg. Så jeg fik jo en masse sælgere, så i stedet for at have 4 sælgere, som jeg normalt ville have fået, eller 8, så havde jeg 17 sælgere, der kørte rundt i Tyskland. Og så brugte jeg jo alle mine kræfter på at motivere dem og gøre dem glade og alt muligt andet, og give dem de perfekte betingelser for at gå ud og sælge, og min lille hemmelige driver, det var 15% commission. Så Troldbeats, de fik 135 kunder, og jeg fik 1700. Fordi mine sælgere, de røg ud og var voldsomt motiverede, og jeg stod bag dem og alt muligt andet. Så vi fik skabt en kæmpe distribution. Og så efter en kæmpe distribution, så kunne jeg lave reklamer. Fordi nu havde jeg jo gav det mening. Fordi nu var jeg placeret i alle byer i hele Tyskland. Jo. Hvor Troldekugler, de kunne aldrig lave reklamer, fordi de havde den normale struktur. Så kig ind i, når I skal ud og kig ind i den struktur, der er nu. Find ud af, hvordan dine konkurrenter, de gør det. Differentier dig fra det i den positive retning, og så gå ind og så pump på den, hvor du har dit key USP og blive ved. Og så er det op til dig derfra, og så læg nok energi i den. Den motivation, som du også giver til folk på den måde her, som du gav til dine medarbejdere i tidernes morgen og så videre, det kunne jeg forestille mig noget, du har taget med over i din karriere i sportsverdenen. Selvfølgelig. Når du har skulle motivere træner, når du skulle motivere sportsdirektør, måske også spillere, jeg ved ikke, hvor meget du har snakket med dem i tiden. Meget tæt relation. Tæt relation. I omklædningsrummet efter, ikke? Ja. Altså, der kom jeg jo ind som klubejeren, og vi havde altid vundet. Og så gik jeg rundt og snakkede med dem, hvordan går det med dine børn, eller er du godt tilfreds med? Og så igen, det er små ting. Så havde vi lavet en familielounge, som familien Nielsen havde lavet. En familielounge, hvor der var plads til 50 mennesker, hvor min mor og far og min søster og svor kunne invitere deres venner i Danmark. Det kunne jeg også selv. Og så når det var færdigt, arrangementet var færdigt, så kunne alle spillernes koner og børn, der sluttede vi af efter kamp med at sidde deroppe, alle sammen og spise og slikpinden til børnene og hapstoks, og så der var sådan en god stemning, og spillerne, de fadede stille og roligt ud, når de kørte hjem, når børnene skulle i seng og alt muligt andet. Men skabte det her, vi sammen om det her efter kampen, og der gik man jo også lige rundt og snakke med de forskellige spillere, og kendte deres koner, og kendte deres børn og alt det her. Og det skabte jo så, at de ville jo ikke skuffe mig inde på banen, så de ville jo dø for mig, fordi han er sagt med en god fyr. Altså, han er meget omsorgsfuld, og så er jeg jo generøs til det ekstreme. Altså, jeg giver jo alt væk, jeg overhovedet kan komme i nærheden af. Altså, når jeg har ting i verden, om det er båd, biler, huse, lejlighed, så giver jeg dem til alle hele tiden. Fordi når nu har vi det, så kan du lyst også få glæde af det. Altså, det er jo den måde, jeg tænker på generøsiteten, og det er noget, der kendetegner alle folk, som har skabt stratosfærisk store virksomheder. De har én ting til fælles, alle sammen, hvis du møder dem, og du lærer dem at kende. Det er der faktisk skrevet en bog om, det er, at de er fantastisk gode til at give. Altså, hvor en bankmand eller en kapitalfondskonge, han hiver bare til sig selv, og drikker så dyr rødvin som muligt, og køber et dyrt slot til sig selv. Kun til sig selv. Hvorimod entreprenører, der så skaber store virksomheder, vi giver. Og det er jo fremtidens helte i min verden. Det er jo de mennesker, som skaber det. Det er ikke de her politikere. Det er jo... Jeg bliver jo simpelthen deprimeret, når jeg ser på politik. Altså, det er en pengemaskine. Ja, og jeg vil ikke meget for at sige det, men jeg bor på Mallorca, og der er vi jo, kan man sige, ramt af Pedro Sánchez, som er den spanske... Jeg følger mere med i spansk politik, end jeg gør i dansk, vil jeg indrømme. Du har været med til at rundt med vandpistoler og sprøjte på turister? Nej, det har jeg lige. Jeg er nemlig rasende over det, de gør der, fordi at det er jo simpelthen hjernedødt. Det er jo dem, der driver hele forretningen, og det viser bare, at vi skal passe på med at lade almindelige mennesker, kan man sige, komme for meget til ord. Fordi de forstår jo ikke, at Mallorca lever jo af turisme. Altså hvis ikke de var der, men det forstår marokkanerne jo ikke jo. De tror bare, at folk de kommer og betaler, selvom de ikke kommer der. Altså sådan virker det jo ikke. Vi kommer jo, fordi vi kan lide at være der, og fordi det er rart at være der. Men den spanske Pedro Sánchez, han er vild. Altså, det er direkte farlig for landet. Og jeg har jo så også bevæget mig meget i UAE. Og det vil jeg gerne sige, det er det mest geniale koncept, jeg nogensinde har set i mit liv. Og jeg har altid sagt, og det er sådan, at jeg troede i mange år, at Elon Musk er den dygtigste iværksætter i verden. Og det vil jeg faktisk godt have lov til at korrigere. Fordi den allerdygtigste iværksætter i verden, når jeg virkelig har forstået det, det er The Ruler of Dubai. Jeg har aldrig set et mere perfekt gennemført iværksætterprojekt end fra en sandkasse
at bygge verdens mest attraktive sted at bo op. Og Elon Musk, han har lavet SpaceX, han har lavet Tesla, jeg har lavet Pandora. Det er jo bare et lille sektor, et lille segment. Her taler vi om en stat, som har bygget et helt land op fra bunden, hvor alle mennesker, der bor der, er ufattelig lykkelige for at bo der. Jeg møder ikke nogen, der bor dernede, når jeg er dernede, som ikke er glade for at være der. Og det er jo fordi, at han arbejder med nogle helt enkle regler. Vi skal opføre os ordentligt. Vi skal respektere hinanden. Her er der ikke nogen fremmede. Her er der ikke nogen migranter. Vi er alle sammen i det samme land. Der er ingen kriminalitet. Og så selvfølgelig hans hemmelige våben. Han har fundet ud af, at han laver, ligesom jeg havde med kommissionen, det er jo 0 skat. For hvor attraktivt er det at høre for mennesker, som bor i Europa, eller i USA, eller i Asien, og sige 0 skat? Og det skulle jeg lige have til at forstå, når jeg snakker med folk dernede, der bor der. Jamen, er det virkelig 0? Ja. Hvordan hænger det sammen? Det kan jeg jo slet ikke få til at hænge sammen med det, jeg har oplevet her i verden. Men han har jo fundet en model, hvor han gør sig til en del af landets forretninger. Så ejer han 30% af det største byggefirma, så ejer han 30% af det største hotelkæde, så han har drevet og driver sit land som en forretning ud af en sandkasse. Og så sørger han bare for, at alle mennesker behandler hinanden ordentligt. Jeg læste at nu har de jo problemer dernede, fordi de skyder raketter. Det er jo ikke noget, han har valgt. Men han har selvfølgelig bygget verdens mest effektive missilsystem for at forsvare det. Det har han jo aldrig fortalt nogen. For det er jo det, en god leder, han gør. Han har jo gjort det uden at gøre folk bange. Men da de så begynder at skyde, for han har jo godt vidst, det kom, så skyder han dem alle sammen ned. Og det koster, kan jeg fortælle dig. Han har brugt milliarder af dollar på at købe det her system for at forsvare os alle sammen. Og det er jo det, jeg kalder true leadership. Du lader være med at gøre dine mennesker. Her i Danmark, hvor bange gjorde de os under coronaen? Hvor bange gør de os under så kom de droner, så var den helt gal igen, at vi var under angreb og hybridkrig og alt muligt andet. De lever af at gøre os bange. Din leder skal du have tillid til, at vedkommende har styr på det. Så jeg er meget, meget, meget imponeret over, efter jeg forstod det dernede, hvordan han driver det her land her. Det er måske verdens bedste iværksætterprojekt, bygget ud af en sandbanke. Det er et imponerende land, det må man sige. Du møder ikke nogen mennesker. Og det er det samme, nu kan du så, nu har du talt med mig i dag, nu kommer du sikkert til at møde mange mennesker, som også kender mig alt muligt. Prøv at se, om du finder nogen, der taler dårligere end mig. Kan du finde mig? Så lyt til de folk, der kender folk. Og nu kan jeg så sige, når jeg er i UAE en gang imellem, så lytter jeg jo til de mennesker, der er der, og de er jo vanvittigt glade for at være der. Så ved jeg godt, ligesom når jeg skal svines til i Danmark, så ved jeg godt, at vi her i Europa jo har behov for at fortælle, hvor forfærdeligt det er dernede. Men det er altså os, der kommer dernede, og dem, der bor dernede, de kan slet ikke genkende det billede. For de er glade. Nu her, da der var de problemer med de skyde raketter, så frigiver han 1 trillion dirham til alle de arbejdere, der er i landet. Så de får deres løn, selvom at der er problemer. Altså, og der skal ikke være noget med, at der skal laves, at det skal betales tilbage, eller noget som helst andet. Der siger han ud til de her mennesker, der bor dernede. Det er jo typisk asiater, der kommer og arbejder der. Og de vil jo så ikke tjene nogen penge, når der bliver lukket ned for det hele. Men det lukker han selvfølgelig ned med det samme og sørger for, at det skal I slet ikke tænke på. Fordi først så beskytter jeg her mod det, og så betaler jeg her, fordi han har en forretningsmodel, ligesom vi havde i Pandora, der bare virker. Og den kan du ikke slå ihjel. Nej. Du kan ikke slå en forretningsmodel, der virker ihjel, fordi folk kan blive ved med at tage dig ned, fordi han har fundet det her key USP med skatten. Det er så en ting, men hvis det vil være noget lort at være der, så vil vi jo gå igen jo. Det er klart. Men alle mennesker, der kommer derned, de vil jo blive der. Så jeg siger til alle unge iværksættere i dag, hvis I har muligheden for det, så skal I tage derned og bo der. Jeg er for gammel, men alle andre, I skal tage derned og bo der. Og så til mine egne børn. Fordi det er det bedste sundhedsvæsen, det er de bedste skoler, det er det bedste hele. Det er UAE, der er fremtiden lige i forhold til det her. Det er verdens bedste land. Jeg har aldrig oplevet noget lignende. Altså, nu har jeg forstået det, fordi jeg er kommet en del dernede, og jeg kender mange, der bor dernede. Og de er alle sammen så vanvittigt begejstrede for at være der. Og den respekt, man har for hinanden, når man er dernede. Alle smiler. Alle er glade. Der er ingen, der er sure. Og selv dem, som har det hårde arbejde, de bliver værdsat. Det er noget af det, han bruger meget tid på at fortælle hernede. Nu har jeg undersøgt det selvfølgelig, hvordan han arbejder. Nu følger ham på de forskellige sociale medier. Han siger hele tiden, respect for the people who serves us all. Og det burde vi jo også sige her i Danmark, for alle dem, der arbejder, og sige tak for det, du gør. Det er nok ikke det, du føler i hvert fald med skat på dem. Nej, det er netop, altså, hvis jeg havde boet dernede, så havde jeg jo haft et helt andet liv. Det er klart. Fordi de ville jo have elsket mig, altså, fordi at jeg havde bragt så meget til landet, ikke? Og det gør de også, de hylder virkelig de mennesker, som gør en forskel for landet. Og selvfølgelig, der findes ikke det rigtige, og der findes ikke det fælde, men det er tilladt at lære. Så jeg vil foreslå
danskerne, de danske politikere, de samlede et hold på 50 mand, og så tog de derned i 3 måneder og studerede, hvordan de gør det. Det kunne være noget, du gav eventuelt, når det var, den er igennem altså, din så sag. kom jeg ned og se, fordi nu, vi bliver bygget med alle mulige forskellige fordomme, og det gør vi også omkring min person, jo, at der er en masse fordomme, men det kan jo være, at det ikke er rigtigt. Det kan jo rent faktisk være, at det er dem, der har ret. Og det er også, fordi de har i hvert fald 4,5 millioner mennesker, som er super lykkelige for at være der. Men Jesper, det er jo ikke en god historie at skrive, at du er en god fyr, og skrive, at du er... Og det er jo heller en god historie at sige, hold kæft, for har det fantastisk nede i UA, dem der bor dernede. Det er jo været at sige, men de har det forfærdeligt, de er, jeg ved ikke, hvad de kalder det, slavearbejde og alt muligt andet. Sådan oplever de mennesker altså ikke, der arbejder dernede. De er jo så lykkelige for, at de har fået et visa, og de nu tjener 1.000 euro, hvor de kan sende de 800 tilbage til Pakistan eller til Bhutan eller Nepal, så deres børn kan uddanne sig til at blive universitetsprofessorer eller advokater eller et eller andet. Og så der bygger man jo en ny social arv i det land, ved at han kører taxa eller kører et eller andet. Jeg lå også 3 år i bilen nede i Tyskland og sov, for at min familie kunne komme derhen, hvor de skulle hen. Som mand er vi jo klar til at yde de ofre, for at få vores familie til at fungere og kunne forsørge vores familie. Men der skal vi jo ikke prøve at ødelægge det for den, der prøver at gøre det, eller sige, at det er også for dårligt, fordi jeg ikke gider at gå hjem 3:30 og købe økologisk brød inde på Østerbro og køre på budcykel. Altså, det gør jeg ikke. Jeg arbejder også om aftenen. Men så får jeg selvfølgelig også noget ud af den anden, men det skal folk jo ikke kigge dårligt på mig, hvad er den grund. Jo. Men altså, det lyder som om, at, eller det ved jeg jo, at du har arbejdet meget for det her, Jesper, og specielt når man skal rykke en forretning til Tyskland, du snakker ikke sproget, du skal derned og starte det hele op fra bunden og så videre. Hvordan fejrer man nogle af de her små succeser, som Jesper Nielsen? Altså, igennem årene har du været rundt på forskellige natklubber og lidt af hver? Nej, det har jeg aldrig. Jeg har aldrig smidt aldrig store regninger på natklubber. Det spilder penge. Og hvorfor det spilder penge? Det er det i hvert fald. Det spilder penge, og det er jo noget med at sige, her er jeg, her kommer jeg. Hvis man har 17 millioner hits på Google, og er internationalt anerkendt som at være co-founder af et top 100 brand, så behøver man ikke stå og købe vodkaflasker inde på en eller anden natklub. Jeg elsker musik. Jeg er stor fan af DJ's. Jeg tager til festivals. Untold tager jeg altid til. Nu så jeg lige, der var Coachella i weekenden. Det var der og jeg kan godt lide EDM. Og kan godt lide at tage til Ibiza på Ushuaia og høre musik, fordi jeg godt kan lide musikken, og synes, det er en fed stemning. Men jeg bruger ikke 10.000 euro nogen steder. Og det gør jeg ikke af respekt for, at alle de penge, jeg har tjent i mit liv, det er der nogle andre, der i princippet har tjent til mig. Og så synes jeg godt nok, det er usmageligt, at jeg står og smider pengene væk på den måde. Så burde jeg have betalt noget mere løn for det, de har givet til mig. Fordi hvis man bare easy come, easy go, men man står ikke bare og smider penge ud. Men det har ikke været sagt, jeg har brugt 200 millioner kroner på Brøndby, men det var en forretningsmæssig investering. Men jeg står ikke og bruger 1 million kroner på en eller anden natklub på Ibiza. Altså, det har jeg aldrig gjort, men det kommer jeg aldrig nogensinde til. Fordi det er uanstændigt opført, og det tror jeg på, at karmaen tager til dig. Det er ikke nogen hemmelighed, at jeg i forbindelse med, at jeg opdagede, at Pandora havde snydt mig, og samtidig fik lov til at kigge den store mand op på toppen i øjnene. Fordi jeg var så langt nede, at jeg bad om hjælp for første gang. Nogensinde i mit liv, der kunne jeg ikke forstå tingene længere. Og når du kommer så langt ned i dit liv, det skal vi alle sammen prøve, så skal man kigge opad. Fordi der er noget mellem himmel og jord. Der er karma, og der er et eller andet, der styrer de store mekanismer her i verden. Så hver gang du gør noget dårligt, som at smide 1 million på en natklub, eller 500.000 på en natklub, eller 100.000, det bliver du straffet for et andet sted her i livet. Fordi de penge burde du have givet til dine ansatte, eller dine medarbejdere, eller de mennesker, som har hjulpet dig med at tjene den her million. Men mindre du selvfølgelig har stjålet den, som mange korrupte politikere og alt muligt andet gør, i hvert fald i Spanien, så er det noget andet, fordi easy come, easy go, kan du følge mig? Men hvis du har skulle slås for at tjene hver 1 million kroner, det er jeg skulle hele mit liv. Jeg har ikke bare fået en, der er kommet og givet mig nogle penge. Så har jeg respekt for de penge, jeg har tjent. Så kan det godt være, at det ser vanvittigt ud, at jeg så gør noget i en håndboldklub eller andet, men det gør jeg ud fra et forretningsmæssigt synspunkt. Og fordi at jeg tror på, at jeg kan få det her til at yngle til at blive endnu flere penge på sigt. Men når man er længst nede her i verden, så er det okay at spørge om hjælp. Det er bare det råd, jeg giver til alle mennesker, når det ser allersortest ud. Og jeg ikke forstår det længere. Og den dag, jeg spurgte om hjælp for første gang, næste morgen, der er blevet holdt i hånd lige siden, til jeg nu skal ind og sidde ind i retten. Det vil sige, at det mirakel, der foregik, da jeg fandt ud af det, det var så sindssygt, at det er næsten uforståeligt. Jeg kan fortælle, at dem, der laver dokumentaren, den kommer til at fylde en hel masse. Fordi den historie, jeg kan fortælle, når det er, hvordan jeg opdagede, at de har snydt mig, den er så smuk og giver så stor mening i det store verdensbillede, at jeg simpelthen er blevet holdt i hånden lige siden af den store mand deroppe, fordi han vil have det her til at ske. Han vil have, at jeg får det, som jeg fortjener, fordi jeg aldrig har gjort noget forkert. Og for det var det, jeg spurgte ham om, siger, hvorfor er det, du gør det her ved mig?
Altså, da jeg tabte min første sag i voldgiften. Hvorfor er det, du gør det her? Har jeg været et dårligt menneske i mit tidligere liv? Fordi jeg prøver virkelig hver dag at stoppe og gøre alt det gode, jeg kan for andre mennesker fra morgen til aften. Jeg snyder ikke nogen. Jeg gør, hvad jeg kan. Jeg kæmper. Jeg er den, der arbejder mest. Men hvis det er, jeg har gjort noget, så det mindste, du kan gøre, så jeg kan forstå det, det er at vise mig, hvorfor næste morgen, der fik jeg ledetråden. Og han gav mig ledetråd hele vejen derhen til at finde ud af, hvad der var sket. Og så forstod jeg det. Og så sagde jeg til min familie, jeg har opklaret det. Og jeg er ved at få fat i beviserne nu. Og jeg skal nok få de whistleblowers ud af hullerne. Det er imponerende. Og det kom de så. Og så sagde alle folk til mig, Jesper, du kan ikke få genåbnet sagerne. Du kan ikke dit, du kan ikke dat. Jeg tror ikke på det, siger jeg. Jeg tror ikke på det. Er du religiøs af opvækst? Yes, nej, overhovedet ikke, men det er jeg blevet. Det er du blevet? Rigtig meget. Ja. Altså, det er ikke sådan, at jeg går rundt og beder. Men jeg taler med ham. Jeg lytter lige til jeg har sådan nogle faste sange, jeg lytter til, når jeg skal træffe vigtige beslutninger. Hvor jeg lige skal ind i mig selv og mærke det. Og så beder jeg om hjælp. Jeg siger, det her, det skal jeg have hjælp til. Og få til at ske. Og det er jo altid, jeg beder jo ikke om at få hjælp til at købe et bord på Ibiza. Jeg beder om hjælp til vigtige ting. Som at sige, nu skal du hjælpe mig med at få den her whistleblower til at hjælpe mig. Og så hjælper det. Så kommer de. Af en eller anden grund, så kommer det til dig. Også hvis jeg skal jeg tror meget på, at der er noget ting sker altid for en grund. Og jeg har så lært at tage imod det. Så når folk de rækker ud til mig, og ved et eller andet, hvis det er en advokat, eller det er et eller andet, så tror jeg på, at der er en grund til det. Og så prøver jeg at se, hvad kunne grunden være til, at jeg skal i kontakt med ham eller hende nu, i en eller anden form. Ja, det er så fordi, han kan noget, som jeg kan bruge, eller jeg kan hjælpe ham. Mange gange er det også mig, der skal hjælpe vedkommende. Og det er også noget af det, der har fået mig ind efter nogle snakke, jeg havde med nogle dygtige, verdensberømte influencers nede i Dubai. Der var jeg så privilegeret en dag at møde nogle, og de er fuldstændig skrubhamrende sindssyge. Er det nogen, vi må sætte navn på? Ja, det er Tate-brødrene. Andrew Tate og Tristan Tate. De er fuldstændig, og jeg ved, de er vanvittige mennesker. Ja. Altså, jeg har ikke meget til fælles med dem i mit værdisæt, og den måde, man lever på, og den måde, de approacher det. Men de åbner de forklarer mig nogle ting omkring, hvordan verden fungerer i forhold til online-medier. Og så sagde de selvfølgelig, at sådan en figur som dig, du burde gøre, ikke som vi gør, men du burde gøre menneskeheden en tjeneste og komme ud og fortælle din historie. For at inspirere folk til, at... Du er the real deal. Det er jamen, det kaldte de mig. Du har skudhuller jo. Og vi kan jo se hver dag, når vi går i indkøbscentrene, eller vi går nogen rundt, eller bare taler med vores kærester. Fordi deres kærester kendte jo også Pandora, selvfølgelig. Og det er jo det, der er det unikke med, at ligegyldigt hvem man taler med i verden, så skal jeg ikke forklare, hvad Pandora er. Folk har selvfølgelig utroligt svært ved at forstå, at det er rigtigt. Så prøv lige at google, siger jeg så. Spørg lige chat, eller spørg lige Grok. Jeg var ikke founder af det, nej. Men spørg, hvem var det, der bragte Pandora ud over landet, eller Danmarks landegrænser? Så bliver du også svaret med mig. Men det var Jesper Nielsens opgave, det var at føre Pandora ud af Danmark. Og man kan sige, det er jo grunden til, undskyld jeg siger det, at Pandora er, hvor de er i dag. Og bliver blevet global brand. Men der er det meget med det religiøse, er det meget med, at du skal turde spørge om hjælp. Og når man er en ung mand, som du er, så har du ikke været igennem særlig mange ting endnu. Du har ikke prøvet det ansvar, det er at have børn endnu. Du har ikke prøvet alle de her ting, der hænger sammen med det kæmpe ansvar, der ligger i at være en voksen leder for tusindvis af mennesker mange gange. Og der har det været en stor befrielse for mig, siden jeg mødte ham i 2023. Der hjalp han mig første gang. Og vide, at han er der. Og han holder mig i hånden, ligegyldigt hvad der sker. Jeg skal bare blive ved med at gøre de rigtige ting hver dag, når jeg står op, fra morgen til aften. Gør de rigtige ting. Over for dine mennesker, over for dem, der er nærmest med dig, over for dine samarbejdspartnere i dine forretninger, over for alt. Hvis du bliver ved med at gøre det rigtige, hele tiden over for andre mennesker, så belønner han dig. Og det fik jeg en god snak med de Tate-brødre om, og jeg håber også, de lyttede på mig. Fordi de har nogle gange lidt problemer med det. Og det håber jeg på, at de lyttede på mig, men de lød ret resistente til at lytte på nogen. Men trods alt havde de respekt for, at jeg var en top 100 global brand founder. Det var selvfølgelig, hvor de tænkte, det her, det er jo last level. Altså ja, det er det, siger jeg så. Altså det er i forhold til at skabe en brand, som er kendt af hele verden, og acknowledge, altså anerkendt af hele verden, som et superbrand. Så er det selvfølgelig ikke så tit, man får lov til at møde personer, der gør det.
Jesper, der er næsten ikke nogen mennesker i verden, det ved du godt. Der er nok under 100 i den her top 100 brands, der kan sætte sig og se sig selv i spejlet og sige, det her, det er noget, jeg har været med til at bygge. Og det der er 33, der lever lige nu, kan jeg sige. Der er 33, der lever lige nu. 100. Du er en af dem. Det er altså, ja. Og så kan man godt leve med, når du spurgte ind til det der med, at der måske står en dårlig artikel om mig i Finans en gang imellem, eller i Berlingske Business, bag en betalingsvæg i Danmark. Det lever man med. Det lever man med. Det er imponerende. Jeg tænker, at vi lidt kan runde den af på det her, fordi at, jeg synes, at... Jeg synes, det er godt, vi slutter af med en lidt religiøs facet og sige, det synes jeg også. Det er noget, der er svært at tale om i Danmark. Jeg har selv prøvet at fremlægge den derhjemme for kæresten og sådan noget flere gange. Sagt, jeg følger meget med i amerikanske medier og så videre. Og der er hver eneste gang, at de her amerikanske forretningsfolk, de bliver spurgt om de er religiøse, så siger de alle sammen ja. Det sagde jeg til min kæreste, så sagde jeg til hende, jeg kunne egentlig godt tænke mig at være religiøs, tror jeg. Jeg har bare svært ved at tro på alle de ting her, men jeg kunne godt tænke mig at være religiøs, fordi at jeg kan se, at mange mennesker, der har succes, som jeg ligesom gerne vil afspejle mig selv i, de ligesom er religiøse. Du kommer til at blive religiøs, kan jeg så berolige dig med. Ja. Fordi det er fordi, du ikke har haft oplevelser endnu, som har været voldsomme nok til, at du har følt, at det har været nødvendigt at kigge i den retning. Men i og med, at du kigger der lidt derhen af, så venter du du er en af dem, vi kalder dig, du bliver vækket på et tidspunkt. Det er ikke fordi, jeg er medlem af en bevægelse eller andet, fordi jeg deltager ikke i noget som helst andet. Det er mit eget. Jeg har min egen opfattelse af karmaen og det religiøse. Det samme er jo kommet til Kasper Christensen lige pludselig i hans liv. Ud af det blå, så blev han også meget kristen. Det er noget, han snakker meget om i dag. Hørt ham på flere podcasts. Ja, fedt. Jeg taler ikke om det på den måde. Nej. For jeg har ikke behov for at prøve at omvende nogen andre. Nej. Jeg føler mig. Altså, men forretningsfolk, som bevæger sig i det niveau, som du jo også drømmer om at komme til en dag, det gør jeg nemlig. Der skal du have en spirituel kontakt med karmaen, fordi ellers så vil du blive straffet voldsomt, kan man sige, fordi du kommer til at have så stor indflydelse på andre menneskers liv og levende. Og det er et ansvar, man har som menneske, og derfor så skal man holde en ren sti, og du vil komme til at møde ham, fordi Gud nåede at trøste, men der kommer også til på et eller andet tidspunkt i dit liv at ske noget, som ikke er behageligt. Du vil jo komme til at opleve, at du mister din mor og din far eller andre omkring dig, og det er sådan nogle ting, der kan vække, kan man sige det, den følelse af behov for at forstå, at der er noget mere mellem himmel og jord. Og den mødte jeg. Jeg var så langt nede, at jeg var færdig. Altså, jeg gad ikke mere. Det var også det, jeg prøvede at komme ind på her tidligere. Jeg synes, det er imponerende, at du kan holde hovedet højt med alt det, du har været igennem. Der tror jeg, vi kan takke, at jeg mødte ham. Mødte Karman og mødte den høje mand op på toppen, eller hvem det nu er. Han har holdt mig. Jeg blev hjulpet. Det er ikke en kvinde? Nej, jeg blev hjulpet til at opklare det her. Ja. Det var ikke mig selv, der opklarede det. Jeg blev simpelthen, det blev vist til mig på et opslag på de sociale medier, som da jeg åbnede jeg har ikke været inde i den app i 2 år. Noget, der hedder LinkedIn. LinkedIn kender alle jo. Og da jeg så åbnede den app dagen efter, at jeg bad om hjælp, der fik jeg forklaring. Man har ellers set dig en del på LinkedIn her. Nu er jeg blevet lukket her. Ja. Nå. Ja. Jeg havde sidste år Danmarks mest læste LinkedIn-profil. Men så i forbindelse med, at jeg åbnede voldgiftssagen mod Pandora, det kostede mange millioner, i den krig, der foregik op til de dage, hvor det skulle åbnes, der var det meget beskidt mellem Pandora og jeg. De slog mig personligt konkurs i Danmark igen, og så sendte de et cyberangreb ned for de østeuropæiske lande på 100 anmeldelser med en profil inden for 2 minutter, der gør, at profilen kommer i det, der hedder... hvor den bliver lukket. Shadowbandet, ja. Den bliver lukket. Den bliver lukket helt. Og så skal jeg vente et helt år, før den bliver åbnet igen. Okay. Og jeg prøver så at skrive til LinkedIn og sige, at jeg er jo kraftig anstændig forretningsmand, og jeg gør ikke noget forkert, men du taler om en eller anden chatbot ude i Indien, ikke? Altså, du bliver jo idiot af det jo. Altså, du kan ikke gøre noget, det har jeg jo også selv prøvet. Ja, præcis. Så det kan man ikke gøre noget ved, men det var lidt ærgerligt, fordi jeg havde 950.000 danskere, der læste med på min LinkedIn-profil. Så jeg havde, tror det var næsten 20 millioner visninger på 9 måneder. Hold op. Så men det er også noget af det, der gør, at jeg er gået ud og lavet det nye projekt, fordi at nu har jeg jo set lidt, hvad det kan. LinkedIn er jo en dinosaur i forhold til Instagram og TikTok. Facebook er jo også lidt blevet en dinosaur. Men jeg kunne se de her nede i de 2 brødre dernede, hvordan de arbejdede på Instagram og TikTok. Det viste mig de. Og så sagde jeg, men det var sådan noget, jeg prøvede jo også på at gøre. Og så fik jeg fat i et hold, som kunne gøre det.
Og det er det, vi er gået i gang med. Vi har ikke været i gang med en halvanden uges tid, men de har allerede haft de første virkelig virale hits, og du har jo også set det. Jeg har set det, og jeg tror på projektet også. Ja. Det er ikke hver dag, at man ser på de sociale medier, der er en, der kommer ud og faktisk har skabt noget. Som du selv siger, Tate-brødrene, de begge to var thai-bokser. Ja, jeg ved ikke, hvad de har lavet egentlig. Nej, de var professionelle thai-bokser. Så har de fået for mange slag i hovedet. Det er det, og så kom de ud ved at lave en masse kontroversielle ting, men altså hele forretningen bag det, som de ligesom har skabt, den er jo på et andet niveau. Og det skal man virkelig give kudus for. Man kan godt være uenig med dem, men... Jamen, det er så fint, men noget af det, de siger, er selvfølgelig også rigtigt. Så det er klart. Og det, de fortalte mig netop, det er det samme, som jeg lige fortalte med de tyske commissions, at de har fundet en måde, hvor de giver 50% i kommission til de folk, der hjælper dem, altså deres affiliates. Og det er jo deres secret weapon. Altså, det er jo ikke at være nærig. Altså, og de tror på, at i stedet for, at jeg skal give lidt i løn, eller i commissions, så giver jeg meget commissions, men til gengæld så får jeg mange flere med ind. Og det er jo skaleringstankegangen. Der er de jo virkelig skarpe, sådan et par drenge der. Så kan man så diskutere det format, de vælger at gøre det i. Men det format, jeg har valgt at gøre det i, at bruge den model, den er jo, kan man sige, at en global top 100 founder åbner op for sin playbook, og man kan bruge ham, som der kommer senere et AI-værktøj, hvor man kan have mig som sin personlige mentor, og kan man sige, følge, at du kan få alle jeg bliver en avatar, og så kan man følge mig, og bruge en, altså, så du kan faktisk gå i Zoom med mig hver dag, og så kan jeg så forklare dig, hvad du skal gøre i din forretning lige nu. Det glæder vi os til at følge med i, i hvert fald, kan jeg sige. For det er jo en anden tanke. Jeg har jo et andet mindset end 99,9% af forretningsfolkene i verden. Det er derfor, vi har et Pandora. Det kunne man forestille sig. Her til afslutning, jeg har egentlig nogle spørgsmål, som jeg gerne lige vil slutte af med. Kort. Et af dem var faktisk ganske kort. Det var om du var religiøs. Det har vi snakket om, og det var du. Et andet spørgsmål, som er et meget populært spørgsmål, det er, hvem er den mest berømte person i din kontaktbog lige nu på din telefon? Hvem er den mest berømte i min kontaktbog lige nu? J-Lo. J-Lo, ja. Er den god nok? Ja, den vil jeg mene, den er oppe af. Du har også, hvis du har Andrew Tate og Tristan Tate, de er også nogle omtalte gutter. Ja, det har jeg også. Det har du også. Ja. Det sidste spørgsmål her. Hvis du skal give et tip til nogle unge mennesker, der sidder derude, som gerne vil lave en forretning, der skal være lige så stor som Pandora, det er nok ikke helt nemt, men hvad er det for en tankegang, der skal sætte gang i det hele? Hvad er det for en mindset, man ligesom skal lægge sig for dagen? Det er ikke umuligt. Altså, det kommer jo. Så det kan lige så godt blive dig, som det kan blive hver anden. Så de kommer derude, forretningerne. Og det er jo bare det der med, at jeg tog 3 år i bilen, hvor jeg sov nede i bilen. Det er at være klar til, når du skal i gang, og du finder ud af, at du skal i gang, og nu gør du det, så er der ingen genvej. Så bliver du nødt til at tage the hard miles. Det er ikke sikkert, at det bliver et Pandora, men det er der, du får den allerstørste chance for, at du kan lykkes med det, du vil. Det kunne så også være, at det blev en 10. Pandora, eller en 100. Pandora, eller en 1000. Pandora. Det er også flot. Men det øger din chance helt enormt for at lykkes med dit projekt, hvis du er klar til at tage the hard miles. Lad os lade det være det sidste ord. Tusind tak, fordi du gad komme. Jeg er imponeret over også et svar fra dig med det samme. En mand, som jeg i hvert fald synes er super spændende, og også ser op til det, du har bygget. Tusind tak, fordi du gad komme forbi, Jesper. Tak for det. Tak, selv tak.